Igennem tiden har der været mange historier i Danmark omkring integration. Både med lykkelige, men også med tragiske udfald. I dag skal vi høre omkring en intergalaktisk immigrant, Danmarks første. Hans navn er Gert. Velkommen til Reality Wire. For 2 år siden etablerede menneskeheden den første kontakt med en livsform fra det ydre rum, da et rumskib landede over byen Aalborg her i Danmark. I det befandt sig en skabning, hvis lige man aldrig havde set før. Dette banede vejen for Danmarks første intergalaktiske immigrationssag. Gert ankom til jorden, nærmere bestemt Aalborg, for omkring 2 år siden, til skræk og rædsel for byens beboere. I dag, efter at være involveret i en serie af pyramideskandaler og et ekstensivt stofmisbrug, bor Gert i dag på gaden. Ja, vores erfaringer her på restauranten med Gert er, at han godt kan lide at sove i vores container. Så vi bliver nødt til at sætte en lås på, for at han ikke kan gå ned. Hej. Gert. Hej Gert. Mine erfaringer med Gert, de er ikke ret gode. Han gør mig utrolig utryg. Og tænk på de små børn. Altså, jeg bliver sgu utrolig bange. Her den anden dag, så var der smadret 2 ruder af min bil, og jeg kan jo ikke sige dem sikkert, men jeg har en formodning om, det kunne være den satans Gert, der har gjort det. Og så er der også episoden med det pyramidespil. Ja, det er vores container, Gert. Jeg kan godt forstå, at det kan godt blive lidt småirriterende. Han gerne vil have ned og sove, men jeg har løst problemet, så ellers har jeg ikke nogen problemer med det. I Danmark findes der omkring 200 millioner pantflasker. Gert skal bruge omkring 250 millioner pantflasker for at få råd til nok benzin for at vende hjem til sin planet. Til dato har Gert samlet lige omkring 3.000 pantflasker. Tak for i aften.